Denne film er den sidste af tre film, der giver forslag til, hvad du kan være særlig opmærksom på, når du læser med dit barn. Forskning viser, at børn har glæde af at få hjælp til at styrke deres ihærdighed, deres gåpåmod. Det bliver lettere for dit barn at lære nyt, når det er mod på at kaste sig ud i udfordringer, og ikke bliver ked af det, hvis der er noget, det ikke kan første gang. Kan du huske, hvad det er for nogle træer, der vokser lidt højere op ad bjerget? Nej. Skal ikke gå ind og lege. Børn vil nogle gange give op eller bakke ud, når en aktivitet er ukendt eller føles svær. Dit barn vil måske sige, at det hellere vil lege eller spille iPad, end at læse og tale med dig om bogen. Det er godt for barnet, hvis du hjælper det til at holde fast og gøre aktiviteten færdig. Herved lærer barnet at være vedholdende og ikke give op. Når du fastholder dit barn i læsningen, skal det føles ligesom en støttende hånd i ryggen, når dit barn synes, det er hårdt at cykle op ad bakke. Prøv lige at komme herhen, så er det allersidste, jeg lige vil spørge dig om. Lige et allersidste spørgsmål, så er vi færdige. Prøv at sætte dig her ved mig. Du kan fastholde dit barn i læsningen ved eksempelvis at sige, at I lige tager et eller to spørgsmål mere, og derefter er I færdige for i dag. Tilde, vi er færdige lige om lidt, men jeg skal lige høre dig om en sidste ting. Hvorfor var det, at Miss ikke ville sælge hundesparkeren til her kat? Jeg gider ikke mere. Giv udtryk for, at det er godt, at dit barn prøver og øver sig, selvom det føles lidt hårdt. Det er fordi, jeg kunne gerne være til hunden, så prøver jeg mig op. Hvis dit barn synes, det er svært, kan I lave aftale om, hvad der skal ske, når I er færdige. Du kan anvende disse forslag, når I læser og taler sammen om bøgerne. Men du kan også bruge dem, når I laver andre ting sammen. God fornøjelse med læsningen.